Tusind tak, fordi I har taget så godt imod Det er dansk at dele. Vi har husket hinanden på, at det er en del af os at dele med verdens fattigste. Vi mener, det er afgørende at bevare udviklingsbistanden i en tid, hvor verden står i brand. Prøv at tænke på, hvor mange gange vores 20.000 frivillige skal gå fra dør til dør for at skaffe de milliarder, der tales om at spare. På 5 år vil der forsvinde lige så meget, som vores frivillige kan indsamle i de næste 1.000 år. Derfor så har verden brug for, at Danmark bevarer sin hjælp til de allerfattigste.